Nogle af verdens allerfineste teer stammer fra Kina, og Kina er benchmark for kvalitet. På bordet for mig har jeg 3 af de 10 aller mest eftertragtede teer i Kina. De er sjældne, de er eksklusive, og de kun produceres i meget lille mængder. Den første er en ginseng gul te. Der bliver produceret 500 kilo om året, og så er det. Den næste, det er en Shifeng Longjing. De er fra selve Longjing-området, at de kommer fra. De fleste Longjing, de bliver dyrket i det område omkring og bliver transporteret til. Men det her, det har terroir og den rigtige vejrforhold. Det er en ægte Longjing og smager sådan også. Den tredje te, det er en Biluchen. Det er en lille håndrullet topskud, som får lov til lige at dampe i et stykke papir i sidste stykke tid, som giver den en meget anerkendt og kendt aroma. Så de 3 teer, dem har jeg her. De er sjældne, de er dyre. Du vil se en pose af Biluchen i samme pris som en god flaske champagne. Forskellen er, at en god flaske champagne, det kan man godt få som 6 glas. Men vores Biluchen, så en pose Biluchen, det kan vi bruge op til 60 glas. Smukt. Køber man en Shifeng Longjing eller en ginseng, du faktisk køber de 2 poser for samme pris som en god flaske champagne. Det her, de findes kun i lille mængder, og jeg har nogle få kilo tilbage på lager, så hvis I vil gerne nyde de her te, mens de eksisterer, så kan I godt bestille hurtigst muligt. Så god fornøjelse. Skål.